Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne toilettaske fra Lillio. Jeg har fat i en rigtig flot model i de her lyse farver, fyldt med blomstermix i forskellige farver. Tasken her er nemt lige at have med, hvis man er på camping eller et eller andet sted, hvor man lige skal have den med i hånden og gå hen til badeværelset. Og den kan også stå selv på bordet og har en rigtig, rigtig godt hold. Og så kan man nemt komme i den med de to store nydelslommer her. Så her er så god inddeling i den her toilettaske. Hvis vi tager det ene rum her, så kan vi se, at der er små elastikholder her, så man har små flasker stående, og en lynlåslomme på den anden side. Så er vi det andet rum, så er der små lommer i den ene side, plus en gennemsigtig lomme, så man kan se, hvad man har inde i lommen der. Foran er der også en lomme, hvor man lige kan have tandbørste, eller hvad man nu ellers vil have der. God idé lige at imprænere tasken inden brug med en god tekstilindprænering, ellers er den meget sky over for vand og ret praktisk at have. Har du lyst til at vide mere om toilettasken, så spørg mig eller kig forbi.